Hej, mit navn er Sia, og jeg sidder her og spiser et rigtig, rigtig lækkert måltid mad, som Katarina hun har lavet til mig. Og det gør jeg efter, vi har haft sådan en individuel ceremoni. Og jeg er sådan ved at lande nu. Ja, landet og tilbage til mig selv igen. Jeg er sådan et menneske, som jeg har jo fint med aldrig rådet så meget, som en smøg før. Og sådan lidt ligesom hobbiten, der helst ikke tager for langt væk hjemmefra. Men jeg har rigtig været på eventyr i dag, på en rejse i mig selv, og ude i et eller andet, som jeg skal i gang med en eller anden proces i forhold til at forstå, hvad var, men som var... Jamen, jeg har slet ikke nogen jordiske ord til at beskrive, hvad jeg har oplevet. Energi og farver og et virvar af trigonomiske mønstre og modeller, som bare bevægede sig og vred sig rundt i men det har været crazy. Det har været så vildt. Jeg har været i havet hos delfinerne. Jeg har været en grankogle i et træ. Jeg har været asfalten nede på vejen. Jeg har været alle steder og ingen steder. Det er også dejligt at komme tilbage til min krop igen nu. Og jeg er blevet passet så afsindigt godt på under hele processen. Og har på intet tidspunkt været utryg. Om det har været en afsindelig stor oplevelse, som jeg er så taknemmelig over, at der findes mennesker, som kan facilitere den slags. Musikere, som kan lave den form for musik. At man hele sammensætningen har været fantastisk. Så transformerende. Nu skal jeg i gang med sådan efter forløbet og have fordøjet det hele og have nået frem til et eller andet forståelsesbillede, som bliver nuanceret efter hvad man med fysisk 3D-sanser har forstand og evne til at oversætte. Det bliver pissespændende. Så tusind tak for en fantastisk rejse. Det kan jeg godt anbefale.